Velkommen til video nummer 6 om biokemi på kemi B-niveau. Denne video den skal handle om aminosyre og dipeptider, og særligt om opbygning og navngivning af aminosyre, om deres sidegruppers kemiske egenskaber og aminosyrenes evne som amfolyt og svitterion. Og så skal den også kigge på selvfølgelig dannelsen af dipeptider ud fra aminosyrene. Så aminosyre er stoffer, der ser sådan her ud. Man starter med et karbonatom i midten. Det karbonatom det skal have et hydrogen siddende på sig. Så skal det have en amin siddende på sig også, og det skal have en carboxylsyregruppe siddende på sig også. Så har man grundstenen til at lave en aminosyre, og så sidder der også hernede en, man kan sige, R-kæde, som er ligesom den, der er karakteristisk for, hvilken aminosyre man har at tale om. Så man kan sige, dette er noget, der indgår i alle aminosyre, og hvad der så gør dem forskellige, det er, hvad der sidder hernede. Når man snakker om aminosyre, så snakker vi oftest om de 20 standardaminosyre, som ligesom er vigtige for liv. Der findes 20 af dem, man kalder standard, og det er dem, der indgår i proteinsynteser. Og så findes der to lidt specielle, som i virkeligheden kunne både være 21 eller 22. Men man omtaler dem tit som 20. Det er en hel video for sig selv. 9 af de her 20 standardaminosyre er essentielle for os mennesker, og det vil sige, ligesom med de essentielle omega-fedtsyre, at det er nogen, vi skal have igennem vores kost. Det er altså nogen, vores kroppe ikke kan lave ud fra andre ting. Så 9 af dem er nogen, man skal have. Aminosyre, de omtales meget sjældent med deres sådan systematiske kemiske navn, men de har nogle triviale navne, som ligesom er dem, der bliver brugt. Og hver triviale navn har, for at det ikke skal være løgn, også en 3-bogstavsforkortelse og en 1-bogstavsforkortelse. Det kunne eksempelvis være fenylalanin, som vi har her. Rigtig fin aminosyre, den kan man også bare kalde PHE, eller man kan bare kalde den for F. Og det er faktisk en af dem, der er essentielle, så den har jeg sat en lille gul stjerne ved. Det er ikke sådan standardsymbolet for at være essentiel, det er mit helt eget opfundne, men lige om lidt så bliver det smart, når man kan genkende de andre også. Og de 20, de er så her. Sådan ser de ud, og I kan se, at den sorte del af alle aminosyrene, det er jo den del, der ligesom havde til fælles, den der skulle være i dem alle sammen, aminen, hydrogenet og carboxylsyregruppen, og det blå er så det, som er sidekæderne på dem alle sammen. De er også listet op herover, hvad de hedder, deres 3-bogstavsforkortelse og 1-bogstavsforkortelse. Og jeg går jo ikke dem alle sammen igennem på nogen måde, men her kan man ligesom finde dem og slå dem op og se dem. Og det, der oftest gøres med aminosyren, det er, at man tit inddeler dem i nogle kategorier efter nogle bestemte sådan kemiske egenskaber, de har. Og det kan godt variere lidt, hvor man sætter grænserne, men her er ligesom nogle eksempler på det. Det første kunne være det her med, om de var essentielle. Det var jo en vigtig ting, som rent kostmæssigt, så der kunne man finde på at lave den her opdeling, hvis man var særlig interesseret i det. En anden opdeling kunne være, om den sidegruppe, der ligesom sad på aminosyren, om den havde noget, der kunne gøre, at aminosyren kunne reagere surt. Det kunne selvfølgelig også være det modsatte, om den havde noget, der kunne reagere basisk. Og endelig så har vi også en opdeling typisk i, hvorfor nogle af sidekæderne her, som er upolære, og hvorfor nogle, der er polære. Og hvis man finder tabeller på nettet af alle aminosyrene, der karakteriserer dem efter nogle af de her ting, så vil man altid kunne finde lidt forskel, fordi sådan noget som for eksempel polaritet er jo sådan noget, som er sådan, hvor nogle af dem ligger lidt på grænsen, og hvis man skifter lidt i syre-base-forholdene, så ændrer det også på polariteten. Så det handler om meget, hvad man ligesom kigger efter, men det her det er i hvert fald et startoverblik, man kan have at kigge på, og særligt hvorfor nogle ting, man ofte er interesseret i ved aminosyrene. Og som sagt, så var en af de her ting, at aminosyre kunne være super- og basiske. Så man kan sige, at en aminosyre har en carboxylsyregruppe siddende på sig her, og den er jo sur, så den kan ligesom reagere som syre, så den kan smide hydronen, der sidder her i carboxylsyregruppen, således. Men den har jo også en amin siddende på sig. Og aminen er basisk, så det betyder, at aminen kan sådan set optage en hydron, og så får man lavet sådan en ammoniumfætter her. Så carboxylsyrene har alle sammen, fordi at der jo i den her, man kan sige, backbone-enhed, de alle sammen har, indgår både en syre og en base i forhold til carboxylsyren og amin, så er de altså amfolytter alle sammen. Og ikke nok at de er amfolytter, men de kan også en meget sjov ting. I stedet for at forestille sig, at man kan sige, at de kun kan reagere som syre eller som base, så fordi at de jo ligesom havde en syre og en basegruppe i sig, så kunne man også forestille sig, at de gjorde det med sig selv. Så det betyder altså at afgive hydronen fra carboxylsyregruppen og sætte den over på aminen, og bum, så har man lige pludselig en rigtig sjov ion.
Og det, som er værd at bemærke, hvis man gør det her, det er jo, at det her, det forøger jo opløseligheden af aminosyren i vand, fordi så har man lige pludselig to steder, der ligesom er ioner. Så det, man kan sige, i vand vil det her være klart at foretrække, og noget, der vil ske. Den her type af ioner kalder man for svitterioner. Og svitterioner har ligesom definitionen af, at de skal være ioner, så de skal have ladninger i sig, plus og minus, men de skal også opfylde den regel, at de har en total ladning på 0, så på den måde de er ret specielle i forhold til de ioner, vi ellers har kigget på. Det har været sådan nogle, enten er den positiv, eller så er den negativ. Men her, der begynder molekylerne altså at være så store, at man godt kan have en negativ ladning det ene sted, og en positiv det andet sted, og samtidig have total ladninger på 0. Og Schwitter betyder hybrid på tysk, så det er der, det kommer i. Det er ikke Twitter-appen. Og syre-base-egenskaberne her, og svitter-ionsegenskaberne for den sags skyld, betyder jo, at det kan være meget belejligt at optegne bjergdiagrammer for aminosyre, fordi bjergdiagrammer var jo noget, der kunne hjælpe os med at illustrere, hvor mange procent af et molekyle, der ligesom fandtes på forskellige former. Så for eksempel for alanin har jeg her et bjergdiagram, og der kan man jo så se ved forskellige pH-værdier, hvor mange procent der ligesom er af hver af de tre former, som alanin har. Og man kan sige, at alle aminosyrene vil jo have mindst tre former, fordi at de jo havde, man kan sige, amfolytten her i midten, og så en syreform og en baseform. Der var også nogle af dem, som havde, man kan sige, syre- eller baseaktive grupper på deres sidekæder, som vil have endnu et sådan område at være i. Og tit er det sådan med aminosyre, at man er interesseret i at finde den pH, hvor at den sådan samlede ladning på, man kan sige, alle de former for aminosyren, der findes ned i en opløsning, den total er på 0. Og det kalder man for det isoelektriske punkt for aminosyren, og det kalder man også pi, ligesom pH for eksempel, med stort i. Man kan sige, hvis man skal finde det, så er det rigtig smart at have bjergdiagrammet, fordi det kan man jo faktisk finde ved at bruge amfolytligningen. Fordi amfolytligningen, eller man kan sige, det isoelektriske punkt er jo så lige præcis det sted, der ligger imellem, at vi har, man kan sige, halvdelen af stoffet mellem syre og amfolytformen, og den anden punkt, nemlig hvor vi har halvdelen på amfolyt og på baseform. Lige der i midten, der må der være altid, man kan sige, en mængde måske af amfolytten, svitterionen, som er neutralt ladet, og så vil det være en mængde på syreform med et plus, eller positiv, og en mængde på baseformen med et minus, og de to mængder vil være lige store, lige præcis i midten af det her. Så det kan vi altså bruge amfolytligningen til. Så der skal vi bare finde pKa-værdierne for syre og amfolytformen, og det smarte ved det på et bjergdiagram er, at det kan man jo finde ud af ved at kigge halvvejs oppe af syrebryggen, så får vi jo at det sted, hvor at vi kan aflæse pKa, så er der lige meget syre-baseformen. Så det vil sige, at vi får pKa'en for syren ved at aflæse her, og pKa'en for basen ved at aflæse her. Og det kan man jo tydeligt se, er lige præcis 2,34 og 9,87. Så det betyder altså, at det isoelektriske punkt for alanin, det må være 6,11, hvilket jo altså også er lige præcis i midten mellem de her to punkter. Og endelig, så ud over alle de egenskaber, som aminosyre ligesom har for sig selv, så kan de også den fantastiske ting, at de kan indgå i kondensationsreaktioner med sig selv. Fordi når man både har en carboxylsyre og en amin, så kan man kondensere og lave et amid på denne her måde. Og som med de fleste andre kondensationsreaktioner, betyder det jo så, at man også skal danne et vandmolekyle, kondensere det væk, om man vil. Og hvis man gør det med aminosyre, så kalder man det produkt her et dipeptid. Der er ligesom to af dem, to aminosyre. Hvis der havde været tre, så kalder man det et tripeptid, og så kan man fortsætte. Og det, som er, man kan sige, meget væsentligt ved lige præcis aminosyrenes egenskaber her til at lave peptider, det er, at man kan jo se på det her dipeptid, jeg har fået lavet, der er det jo stadigvæk sådan, at i den ene ende sidder der en carboxylsyre, og i den anden sidder der stadigvæk en amin. Så det betyder jo, hvis jeg havde en aminosyre mere, så kunne jeg fortsætte reaktionen og få lavet en lang, lang kæde. Og det er præcis det, som næste video skal handle om, nemlig hvordan man så gør det her og få lavet proteiner.
Lige præcis det, der gør sig gældende, og det kan være meget fint også lige at gøre opmærksom på, at peptidbindinger også oftest er noget, der omtales i biokemi. Når man siger peptidbinding, så mener man bare lige præcis den her carbon-nitrogen-binding, der ligesom er i et amid. Men det kan være også meget fornuftigt lige at synliggøre, at når man snakker om amid, så er det altså den funktionelle gruppe her. Når man snakker om peptidbinding, så er det faktisk bare den her mellem carbon og nitrogen. Det var det. De næste videoer kan ses her, og der er også opgaver og quizzer inde på gymnasiekemi.com.